Hey folks and fams. Velkommen. For helvede. Velkommen til vloggen. Igen. Denne gang der skal jeg vise vores nye radioscript, vi har lavet herinde på Zodiac. Så lige nu der kender I den klassiske, hvor man bare trykker sådan her, og så snakker man. Det er rigtig godt, når man skal bruge sin gun her, så kan man godt lige der. Fordi så det kender I. Men lad os så sige, at jeg skal ikke ud og skyde. Jeg skal bare lege intersløret i dag. Så det gør det her radio. Og så kan jeg ændre animationen. Så jeg normalt gør, så gør jeg sådan her. Det ser lidt mere badass ud. Så jeg kan lige melde ind, at der sidder en eller anden klam en derovre og stalker mig. Så petit, nu skyder jeg ham her. Flækker vi lige min slinge her. Nu går han sat edme væk. Så. Og sådan kan det klares. Det var også ny radio script. Det var slet ikke 6. gang jeg tog det her klip om, fordi det er pis, mand.